Hvad? Fuck! Sker der? Klokken den er... 20 minutter over 7 om morgenen, og jeg har facecam på i den her video. Det plejer jeg ikke af. Jeg synes, jeg lige ville prøve. Klokken den er igen 20 minutter over 7 om morgenen. Og jeg har ikke gået i seng endnu. Hvad fuck sker der, Stefan? I dag vil jeg prøve noget anderledes. Jeg vil prøve at spille et spil, som jeg har set PewDiePie han har spillet, der hedder Journey. Og jeg har lige downloadet spillet på min PlayStation, og jeg synes PewDies gameplay, det var awesome. Så lad os bare prøve at se, hvordan det går. Jeg bestemte, at jeg vil spille ud i en kører, så godt jeg nu kan det. Skru ned for mit headset. Fordi det bliver for besværligt bare at optage 10 minutter og lave pause, eller pause og optage 10 minutter, pause og optage 10 minutter og så videre. Så jeg regner med, at jeg spiller bare, ja, i hvert fald en halv time nu, og så cutter jeg bare ned, så at det passer til videoen. Eller passer til at uploade. Jeg tror, det bliver en 10 eller 12 minutter ad gangen. Men facecam. Woohoo! Og det er nyt. Som PewDiePie han også siger i en af hans videoer, eller i begyndelsen af det her gameplay, der siger han: spoiler alert, der kommer meget sand i spillet, og det kan jeg også sige nu. For helvede, headsetet er det for højt, eller lyden er. Anyway, here we are. Wow, jeg kan bevæge min controller sådan. Wow, jeg tror man skulle okay. Ja. Wow, genialt. Så bevæger jeg bare ved at kigge sådan her. Eller ved at... Online spil er underlagt betingelser for som kan lide, ja, det er lige meget. Okay, jeg kan også bruge, det er lidt ligesom GTA. Eller det er det jo så ikke, men måden man styrer på. Jeg prøver at gå mod solen. Nej, jeg går mod dem her flag herop. Ej, jeg tror lige jeg skruer op på mit headset. Hallo. Kan man løbe på en eller anden måde? Det kan være, der bare ikke er noget musik lige nu. I don't know. Jeg har mange spørgsmål. Der er mange spørgsmål i livet. Det kan være, det ikke den her vej, jeg skal gå. I don't know. Oh. Epic! Welcome to Journey! Eller bare Journey! Og nu kom den epic musik. Yeah! Jeg skulle gå videre. Woohoo! Ja, altså, ja, da jeg så PewDiePie spille det her spil, så tænkte jeg, I must own this game. Og i slutningen af PewDiePie's serie af det her spil, der sagde han, at spillet det kostede 150 kroner. Og så gættede jeg på, at det var 150 svenske kroner, han mente. Så jeg gik ind på PSN Store og kiggede. Rigtig nok, det var nok svenske, fordi at spillet det koster 100 kroner, som så er danske kroner. Hop, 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 hop. Det er virkelig flot spil det her. Hvad gør jeg nu? Wow. Wow. Hold kryds ned. Fedt. Så er det sådan man gør. Okay, jeg skal lige have noget tilløb her. Tror jeg skal herned. Det skal jeg jo. Jeg skal bare mod solen. Woo! Wow. Frontflip. P
pisse fedt. Efter jeg har set, at PewDiePie, han har spillet det her spil, der blev nødt til at høre alle soundtracks, finde dem ind på YouTube. Wow. Kom mod solen, Steffen. Mod solen. Surfer. Surfing. Det er virkelig godt, det her. Indtil videre, i hvert fald. Jump. Jump. Okay, jeg skal slet ikke trykke på kryds, eller hvad? Nej, jeg skal bare gå fremad. Han hopper selv. Eller hun. Det er svært at se, om det er en dreng eller en pige. Hvad gør jeg så? Nice. I love this shit! Jeg bliver nødt til at skrue lidt op, for at høre musikken lidt bedre. Når da vi kommer lidt længere hen i spillet. Wow! Når vi kommer lidt længere hen i spillet, så så er det lidt co-op. Det vil sige, at man spiller over PSN, som der også stod i starten af videoen. Okay. Hvad gør jeg nu? Stiller mig herhen. Ja, det gjorde jeg. Så er det historietid! Wow. Wow. Wow, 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 wow. Der har vi bjerget, og vi skal op i toppen på bjerget. Det ligner sådan noget, jeg gætter på det sådan lidt Egypten-agtigt med hieroglyffer og alt sådan noget der. Det er i hvert fald det, jeg tænkte først, da jeg så spillet. Så det her, det må være... det her, det er mappen, eller sådan noget. De steder, hvor vi skal hen. I guess. I don't know for sure. For sure, man. Okay, så vi skal derhen. Godt nok. Godt nok. Wow. Hvor er vi nu? Porten åbner, vi rejser os op. Gudstjenesten er over. Og så er det bare derudad. I'm singing! Jeg tror, at han står derude og venter på os. Ham vi skal spille mod. Jeg tror, jeg vil gemme. Jeg tror, jeg vil kalde ham Ip. Ham vi spiller med. Selvom det er forskellige hver gang. Har jeg hørt, eller hver mission. Det er virkelig flot, eller pissegodt lavet. Wow. Genialt. Igen, jeg blev simpelthen nødt til at spille det her spil. Jeg så PewDiePie, han spilte det. Hallo, boy. Kommer I ikke? Kommer der ikke nogen og spiller sammen med mig? I wanna go up here. Yeah! Det virkede. Så man holder cirkel i bunden. Okay. Kom nu. Sådan der. Perfektus. Okay, så så skal vi derop. Senere måske. I don't know for sure. Jeg regner med, at vi skal først herhen. Kan man ikke løbe hurtigere? Wee.
bliver spændende at se, om spillet det lever op til mine forventninger. I hvert fald, da jeg så PewDiePie, han spillede, så det genialt ud. Der er IT! Yay! Hallo. Tak. Okay. Det vil så sige, at der kommer en ny bro. Eller et længere stykke af broen. I don't know, man. I'm confused. Cool. Ja, det er sådan set ikke en bro. Det ligner mere et tip. Kom. Yeah. Syng med mig, Ip. Hvor skal vi hen, Ip? Kom, Ip. Follow me, Ip. I need your assistance. Nej! Hvor er det smukt. Det ser pissegodt ud. Hvad fanden er det? I need this. Can you give me this? Thank you. Thank you, thank you. Så de der små tørklæder, de gør... Hvor fanden er Ip nu henne? Ip! Han er helt der henne. Ip! Hvor er Ip henne? Ip han forsvandt. Ip! Ip. Øj, åh. Hvor fanden er han henne? Han er væk. Okay. Jeg går bare derhen i hvert fald. Jeg kan se et tæppe. Kan man ikke løbe? Kan man nødt til at løbe? Ip. Ip is gone. Forever. Okay, du er en mere. Hvor er Ip? Der er Ip. Jeg har fundet Ip. Bare rolig. Fundet Ip. Ip, jeg kommer nu. Jeg kommer nu, Ip.